Jeg er i gang med det, der hedder digital tegning. Det vil sige, at jeg simpelthen bruger en digital tegneplade, sat i en computer med en digital pen, og så kan jeg tegne, ligesom jeg har lyst til. Jeg underviser i digital tegning, så man simpelthen kan komme herind, prøve værktøjet af, før man kører det selv, og jeg kan være her til lige at vise en, hvordan man gør. Jeg kan godt lide at tegne, og så har jeg også set mange tegne digitalt, og det vil jeg også gerne prøve. Jeg er en rigtig, rigtig god underviser, fordi han er god til at tegne, og det er sjovt, for han lærer os gode ting. Det er fedt. Han er god. Vi vil gerne prøve noget nyt, og ja, så valgte vi at prøve digital tegning. Det kræver, at man har en af de her tegneplader. Dem har jeg så nogen, man kan låne, hvis man ikke har en selv. Og derfra selv at have en bærbar med. Og så skal man egentlig bare hente et tegneprogram. Jeg bruger et gratis et til de her timer, der hedder Fired Packer. Og så er man ellers godt kørende. Det her foregår i Store Heddinge, Algade 21, i det, der normalt hedder Shannes Butik og Værksted. Men det foregår herinde om søndagen fra 13 til 15.